Som I sikkert kan se, så har jeg fået spændt en kølevogn efter min 77'er og står i Finland. Men den her tur kan I høre meget mere om i det kommende afsnit. Like og subscribe, så får I automatisk en opdatering om det næste afsnit. Fordi i det her afsnit, der skal vi et smut til Norge. For jeg skal op og hjælpe en god ven, nemlig Lars, med at køre en kran til Sverige til den næste opgave. Og så skal vi et smut til det sydlige Sønderjylland og møde nogle gutter, som er helt tosset med Scania, som vi plejer at sige. Bliv hængende. Og nå ja, inden jeg glemmer det. Hvis I skal bruge en billet til transportmessen, så gå ind på transportmessen.dk og få din egen gratis billet. Brug koden MAXHUNT, som det står her, i et ord, og så kan du få en gratis billet, og vi ses til transportmessen i Herning. Som sagt, så ringede Lars og spurgte mig, om jeg ikke kunne tage til Norge og hjælpe gutterne med at skille en kran ad, som havde været i gang med at rejse nogle vindmøller. Moin. Grunden til, at den skal skilles ad, det er, at i Norge er der nogle meget skrappe krav omkring akseltryk. Og derfor skal vi have vægten på den her kran ned, så den bliver demonteret så meget, den nu kan, så akseltrykket passer, og den af sig selv kan køre til Sverige igen. Og vægtklodser og udlæg og krog og ballast og alt, hvad der er, fordeles på forskellige biler, og blive kørt i en konvoj til Sverige til det næste sejl. Op på sejlet i Norge, der stod Lars' rigtig lækker 4-akslede trailer klar til mig, og jeg får læsset den her med en ispænder med selve krogen til kranen og med lidt ballast, før vi bliver klar til at hilse på nogle af de andre chauffører og vognmænd, som står på pladsen og venter på at komme afsted. Hvor ses vi? I Herning til transportmessen 2021. Møgne! Vi skal videre, men inden det går videre, så skal vi lige en tur i en af de glasklare søer, der ligger heroppe. Det er ikke, fordi der er mange myg, ja. Og så er vi ellers klar til at komme videre mod Sverige. Følges med 2S GAX-biler, nemlig med Kim, som jeg har mødt en del gange før, og som er en rigtig god ven af mig, og med Reik. Og sammen så kører vi i konvoj over mod Sverige, og da aftenen så falder på, så har jeg en lille overraskelse i posen, og vi får tændt op i en grill, og jeg finder en vildsvinefilet frem, som jeg havde med hjemmefra fra Sverige af, og får grillet den her til drengen. Kim, hvad siger du til menu her i dag? Jeg synes, det er fantastisk, du. Vi har sgu godt. Her med onkel Hauge. Rent faktisk, så er det jo pissehyggeligt at følges med nogle andre biler, når nu man skal samme sted hen. Og når nu man kører en 77'er, så er man jo tvunget til at køre bagerst, for ellers så kan de andre jo ikke følge med. Stort tak til Lars Skak og drengene fra hele teamet. Det har været super lærerigt og ikke mindst rigtig hyggeligt at arbejde sammen med jer igen. Og jeg glæder mig til den næste tur, vi skal afsted på sammen. Tak for den gang, Kim. Selv tak, det er fandme fornøjelse. Fed tur. Og hvor ses vi henne? Danmark. Nej, hold nu kæft til transportmæssen. Men lad os komme videre. Vi skal hjem til Jejsing i det sydlige Sønderjylland. Men inden vi kommer til det sydligste Sønderjylland, så har jeg brug for jeres hjælp. Jeg elsker musik, og når jeg ligger og kører, så hører jeg altid Spotify. Det er fedt, for jeg gider ikke at høre reklamer, så jeg tænder på min playlist. Og så fik jeg nemlig lige pludselig en idé. Hvorfor laver vi ikke en trucker-playlist? Så jeg har brug for jeres hjælp. Jeg skal finde de største trucker-hits ever. Så din favorit trucker-hit, den kaster du lige i kommentarfeltet her. Sig, hvem det er, Dolly Parton med et eller andet, eller Highway to Hell. Giv mig de største trucker-hits, og så laver jeg en playlist,
så vi kan få playlisten til at passe med længden af vores køretid. Det vil være super fedt. Kast din kommentar. Hvad er det største hit ever for en trucker, som skal med på den her playliste? Rejsing ved Tønder holder familiebedriften Brandt og Søn til. Hvem der nu er søn i butikken efterhånden, er svært at finde ud af, da vagmundsforretningen har bestået i mange generationer. Og den yngste i dag, han hedder Oscar, og han er 15 år. Der er ingen tvivl om, at hans hjerte det banker voldsomt på lastbiler. Mindst lige så hårdt som hans fars og hans farfars. Sammen blev de her tre gutter, altså farfar, far og Oscar, enige om at købe en gammel 141 og renovere den helt fra bunden. Og rent faktisk, så var der afsat et budget til det her. Men som det ofte går med sådan nogle projekter, renoveringsprojekter, så holder de her projekter aldrig. Men heldigvis var der ingen af de her tre, der gik på kompromis, selvom projektet har kostet rigtig meget sved og mange tårer. Men lad nu resultatet tale for sig selv. Well, life has nearly killed me and my mind is putting me on, yeah. Så er plads til to her. Ja. Vil du være lille mor, hva'? Life has nearly killed me and my mind has put me on, yeah. Oh, I can barely crawl, but that's walk where these angels need a tree. Darkness nearly drowned me, sunlight lost. Skulle der sidde nogen af jer derude nu og tænke, den her, den skal jeg bare have fingrene i, så glem det. For Michael, han siger, at den her bil, den kommer aldrig nogensinde til salg igen. Jeg tror sgu rigtigt, at den er til salg. Den er ikke til salg? Jeg tror bare, den skal blive stående i garage, så. Jamen, du er vel jyde? Jo, men er lige godt. Så det man siger gerne, at det hele er til salg, men ikke lige den. Men grunden til, at jeg kom her i dag, var jo faktisk en helt anden. Det var ikke 141, det var 77'er. Så ligger Michael og kører med den her bil, og den er lavet til at køre med korn.
Og selvom den er gejlet, som vi siger, altså har fået en masse ekstra styr og ekstra lys og ekstra cyklistværn og mange fede detaljer, så er egenvægten på hele vogntoget kun lige ganske få kilo over 19 tons. Jeg spørger ind til nogle af detaljerne på den her bil, så er det Oscar, der tager over og brænder fuldstændig igennem med hvilke tanker man har gjort sig, hvordan det virker og det hele. Og Michael, han trækker på smilbåndet, og han erkender blankt, at det faktisk er Oscar, der mere eller mindre har fået lov til at designe den her bil. Personligt så synes jeg jo, det er super fedt at se et ung menneske på kun 15 år brænde så hårdt igennem på noget, han virkelig interesserer sig for, nemlig lastbiler. Og det er fedt at se, at man i en familiebedrift giver de unge mennesker muligheden for at være så stor en del af det, der har præget deres liv. Super godt gået, og jeg har virkelig inspireret mig til at lade børnene blive en større del af min hverdag, og ikke kun af min fritid. Tusind tak, fordi I vil se med. Like og subscribe. Smid en kommentar med jeres største hit, som skal med på min all-time favorite trucker-liste. Og så ses vi snart igen. Vi blinkes ved. Ha' det godt til længe. Moin!